Hallo. I dag vil jeg vise jer, hvordan man super nemt laver krøller. Men som I kan se, er jeg ikke hjemme hos mig selv. Jeg sidder i et fotostudie, og jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver krøller med den nye slide curler. Det er en super enkelt krøllejern. Den er lidt anderledes end de vanlige, men den fungerer simpelthen bare sådan, at man deler håret lidt op. Separerer en lok fra. Og så stikker man den ind imellem de her to plader. Drejer hele vejen rundt. Og så er det bare at lade den hænge, og så lade slidekøleren gøre sit arbejde. Træk den langsomt ud. Og så får man lavet nogle fine, men også ret naturlige krøller. Man drejer den bare rundt. Man kan også fortsætte med at dreje den rundt, hvis man vil have nogle lidt mere definerede krøller. Som den der. Og så er det bare at fortsætte tot efter tot. Man kan vælge at have nogle lidt tyndere totter, nogle lidt tykkere totter for at opnå det sådan lidt mere naturligt look. Nu er jeg ved at have krøllet det færdigt, og som I kan se, giver det sådan et fint, naturligt look med nogle pæne, bløde krøller. Men jeg er ikke helt færdig endnu. Jeg vil nemlig style det på tre forskellige måder, og I får lov at vælge, hvad for en måde det skal være.